Ja. Nå, nu skal vi til det, der var mere hot. Ja, lige præcis, fordi den konflikt, der har ligget ulmet i lang tid mellem Nordkorea og Sydkorea, den brød i tirsdags ud i lys lue, og det gjorde den efter, at Nordkorea de sendte et hav af missiler mod en sydkoreansk ø. Og i kølvandet på denne her selvfølgelig alvorlige historie, jamen der er der altså kommet nogle billeder frem fra nordkoreansk tv, og hipporaf, det kan man da så sige, fordi så har vi lige bit smule i forbindelse med den her historie og smile en lille smule af. Ja, jeg synes lige, vi skal gense øjeblikket fra nordkoreansk tv for dem, som enten har glemt det eller ikke har set det endnu. Lad os lige skrue tilbage, tiden tilbage til nordkoreansk tv i tirsdags. Apropos, at vores hjemmeværn, Namdeson Kvæleri, kami 우리 저국의 영해를 0.001mm라도 침범한다면 조조하지 않고 무자비한 군사적 대응 타격을 계속 가하게 될 것이다. 그래서 제가 보아야 돼. Er det natholdet, der har oversat det? Det er fuldkommen rigtigt. Det må jo give dem. Altså TV, det kan de lave. Jeg glæder mig til næste gang, jeg skal lægge over til vejrudsigten med Peter Tanne. Vi har lavet en lille greatest hits over det bedste fra Nordkoreans TV. Og vi skal vise jer nu nogle glædelige nyheder, for de kan altså også godt finde vej til Nordkoreans TV. Det vi skal se nu, det er en værtinde, som er utrolig glad for en kampagne, som Arbejderpartiet de har lavet. Og det man skal lægge mærke til her, det er hendes meget ihærdige måde at betone det hun skal sige på. Og så slutningen er meget vigtig. Ja, den er konge. Kom her. 151 전투에서와 마찬가지로 101 전투에서도 빛나는 승리를 이룩함으로써 선군 천리마를 타고 강성대국을 향하여 질풍같이 비약하는 영조선의 혁명적 지상을 다시 한번 힘있게 떨칠 것이다. Der er en smuk slutning, ikke? Meget fedt, og så har de jo meget kun en kulisse i Nordkorea. Det er det. Nå, så skal vi til en anden kulisse. Vi skal til VM i sommer, hvor Nordkorea blandt andre mødte Brasilien og i øvrigt scoret. Og det, man skal lægge mærke til, hvis vi ser klippet her, det er især tilskuerne. Og hvad er der så specielt ved tilskuerne? Jo, problemet ved den nordkoreanske deltagelse ved VM, hvis vi lige kan få kørt klippet, det er jo, at nordkoreanerne faktisk ikke må rejse ud af landet. Og hvad gør man så, for at der ikke ser tomt ud på tv? Jo, man uddeler så 1000 billetter til en flok kinesere, som så lover at hæppe på Nordkorea. Det er så dem, vi ser. Det er så stort. Det er fantastisk, det der. Vi har... Peter, så kan du også få fans. Ja, jeg begynder også at overveje sådan i Superligaen, der kunne man også gøre noget med det der. Men hvor dyrt bliver det, hvis det... Nej, vi har jo fansene. De har bare ikke målene. Nej, det er og heller ikke pengene. Det bliver fint nu, fordi Kim Jong-il, han har fødselsdag, og når han har det, så kan værterne på nordkoreansk, nu skal vi ikke blande det sammen, tv, næsten, altså de kan næsten ikke være i sig selv og bare begejstring på sig her. 주최 혁명역의 전국적 승리를 위하여 경애하는 김성일 장군님께서 부디 건강하시기를 삼가 축원합니다. Og så kan de altså det der med følelser, vil jeg sige, for i 1994, der døde den tidligere kære leder Kim Il-sung. Og der så det sådan her ud. 심장의 고동을 멈추는 마지막 순간까지 그처럼 총력적으로 활동하신 어버이 수령님. Og der må man sige, Peter, at det er jo altså, det er jo grædkorn at vinde noget. Det er jo helt absurd, det der. Ja, det er jo virkelig frygteligt, man sidder og griner, at nogen der er død, ikke? Men... Oh, men det er ikke så meget ham, vi griner af, det er så mere dem, som ikke er blevet betalt for at græde på tv. Jo. Som jo helt frivilligt bare udtrykker deres sorg. Nå, men skal vi så ikke bare konkludere, at det er fantastisk, vi har Nordkorea, om ikke for andet, så i hvert fald for deres fantastiske tv. Godmorgen.